Sådan arbejder vi med kerneopgaven og rehabilitering. Sundhed og mestring og fællesskabelse er kerneopgaven i social og sundhed. Kerneopgaven handler om, at vi skal understøtte, at borgeren kan have et godt liv. Vi løser altid kerneopgaven sammen med borgeren. Vi tager udgangspunkt i borgerens oplevelse, både når vi formulerer retningsgivende mål, og når vi i praksis støtter borgeren i at nå sine mål. Kerneopgaven hjælper os også til at samarbejde på tværs. Hvis vi skal have succes med kerneopgaven, skal vi arbejde tværfagligt og sammen med borgeren selv og andre aktører i borgerens omgivelser. Sundhed, mestring og fællesskabelse er også det bærende, når vi skal udvikle vores opgaveløsning for at møde de forventninger og krav, der er i forhold til fremtidens velfærd. I denne film fortæller vi mere om, hvordan vi arbejder med kerneopgaven. Den rehabiliterende tilgang er måden, hvorpå vi løser kerneopgaven. Vores opgave er at motivere og støtte borgeren til at udvikle, styrke og bevare sine ressourcer og mestre egen livssituation og hverdag. Det gør vi ved at tage udgangspunkt i borgerens egen livssituation og egne mål og ønsker, arbejde tværgående og tværfagligt, bruge borgerens netværk og omgivelser og understøtte fællesskaber. Et eksempel på at arbejde tværgående og tværfagligt. Dette eksempel handler om en ældre dame, der efter et fald udskrives fra sygehuset til SRC og efterfølgende til et plejecenter. Hun er sengeliggende og meget undervægtig og kan næsten ikke løfte sine arme fra dynen. For at hjælpe hende bedst muligt involveres mad- og måltiders kostkonsulent, og der bliver udarbejdet en ernæringsplan. Samtidig trænes med hende i sengen. En elev på plejecentret bliver sat på opgaven og skal prøve at stoppe den ældre dames vægttab og få hende motiveret til at træne. De to er et rigtig godt match, og snakken går, imens eleven mader hende. Hver gang hun beder om kaffe i løbet af dagen, får hun også lidt ekstra energidrik og andre lækkerier, som er aftalt med kostkonsulenten. Det lykkes også at få den ældre dame til at lave små træningsøvelser. Status er nu, at den ældre dame blandt andet har taget på i vægt, er oppe i kørestol hele dagen og træner i træningscentret 4 dage om ugen. Hun er i rigtig god trivsel. I statistikken er den ældre dame stadig underernæret, og det vil hun være længe endnu. Men den fælles indsats på tværs af ældrepleje, træning og ernæring har trods alt vist flotte resultater. Et eksempel på at bruge borgerens netværk og omgivelser. Dette eksempel handler om en yngre kvinde, hvor hjemmesygeplejen kommer og giver nødvendig medicin i forhold til kvindens psykiske sygdom. Hjemmesygeplejersken har svært ved at træffe borgeren hjemme, når hun skal have medicinen. Kvindens nærmeste pårørende er ikke umiddelbart i stand til at understøtte kvinden. Men hjemmesygeplejersken finder ud af, at kvinden har en mentor, som fungerer som ressourceperson og støtte til borgeren. Sammen med mentoren aftales, at den unge kvinde fremover kommer til sygeplejeklinikken på et fast tidspunkt og får sin medicin. Ved at inddrage omgivelserne lykkes det på denne måde at støtte borgeren i at få sin nødvendige medicin. Et eksempel på at tage udgangspunkt i borgerens mål og ønsker. Dette eksempel handler om en ældre mand, der efter en hjerneblødning kommer på plejecenter. Her trives han ikke og skændes med de øvrige borgere. Han opholder sig mest for sig selv og magter ikke fællesskabet. Den ældre mand får i takt med, at han får det bedre, et ønske om at komme hjem til egen bolig. Det virker for nogen som umuligt, men på plejecentret bliver han mødt af personale, som ser hans ressourcer og understøtter hans mål om igen at komme hjem. Det viser sig fra det øjeblik beslutningen om, at han kan flytte hjem, bliver taget, at den ældre mand går engageret ind i opgaver, beslutninger og tager ansvar for sit eget liv. For eksempel i forhold til aftaler med banken om lån og hvordan han derhjemme kan få mad. I dag bor han i eget hjem og trives. Han får stadig hjælp af hjemmeplejen og er i dag i et rehabiliteringsforløb. Her følges op på det arbejde, som blev startet på plejecentret. Et eksempel på at understøtte fællesskab. Dette eksempel handler om kvinder i forskellige aldre, med forskellige baggrunde og hver deres historie, der mødes til kvindesvømning. Tilbuddet blev for 5 år siden oprettet som et projekt og var primært møntet på kvinder med anden etnisk baggrund end dansk. I dag er tilbuddet stadig lige aktuelt og benyttes af både kvinder med anden etnisk baggrund, overvægtige kvinder, brystopererede kvinder, kvinder uden hår og mange andre, som har brug for alternativt tilbud til en almindelig svømmehal. Et alternativ, hvor der alene er kvinder. Tilbuddet giver kvinderne mulighed for at dyrke motion, giver dem et frirum og ikke mindst etableres fællesskab på tværs af kvinderne. Et fællesskab, som ellers måske ikke ville være blevet skabt. Det er også fællesskabelse, når beboerne i socialpsykiatrien støttes i at deltage i bostedets madordning. Madordningen handler nemlig om meget mere end mad. Det handler om at træne beboerne i at indgå i forskellige sociale fællesskaber. Sociale relationer er ofte en stor udfordring for denne gruppe borgere, men igennem motiverende snakke og kærlige skub støttes beboerne til samvær med venner, familie, værksted og lokalmiljø.
Et eksempel på et rehabiliteringsforløb. Dette eksempel handler om en kvinde, der blandt andet lider af Aspergers syndrom, OCD, angst og har skoliose. Hun bliver tiltagende dårligere. Hun er inaktiv, hun sover dårligt og er i dagtimerne træt og uoplagt. Kvinden magter ikke selv at få tilberedt sund kost og er blevet overvægtig og har nedsat selvværd. Hun magter heller ikke f.eks. rengøring, madlavning og tøjvask, og derfor bliver der sat et rehabiliteringsforløb i gang, som involverer kvindens støttekontaktpersoner, træningsterapeut og hjælpemiddelterapeut. Der bliver sammen med borgeren udarbejdet konkrete mål. Mål som blandt andet at få en god nattesøvn og at gå oprejst. Indsatserne tages i små bidder, som kvinden kan håndtere. Hjælpemiddelterapeuten arbejder med sansestimulerende produkter, som kan give en bedre søvn. Træningsterapeuten arbejder sammen med kvinden om hendes gangfunktion, og støttekontaktpersonerne arbejder med at strukturere hendes hverdag, kost, ordne daglige aktiviteter i hjemmet og skabe sociale relationer. Der er allerede forbedringer for kvinden. Hun sover endnu ikke hele natten, men er meget mere udhvilet. Med små, overskuelige mål er det lykkedes at motivere kvinden til at træne sin gangfunktion. Støttekontaktpersonen arbejder sammen med kvindens pårørende om at støtte hende til at spise sundt, og det har været muligt sammen med kvinden at sætte nye mål for det fremtidige arbejde. Disse eksempler er blot få af mange eksempler på, hvordan vi i hverdagen arbejder rehabiliterende sammen med vores borgere. Vi kan se, at vi har godt fat i mange aspekter af kerneopgaven og den rehabiliterende tilgang. Vi skal alle fortsat have fokus på kerneopgaven og rehabilitering som en naturlig del af hverdagen. Blandt andet skal vi blive endnu bedre til at understøtte fællesskabelse og at inddrage netværk og omgivelserne. Eksemplerne i denne film stammer fra vores hverdag og er bidrag fra ledere på tværs af social og sundhed til lederkonferencen 2014.